Se, jeg ved jer alle dage ind til verdens ende. Over børnene siger han, lad de små børn komme til mig, dem må I ikke hindre, til Guds rige hører sådan til. Sandelig siger jeg, den der ikke tager imod Guds rige, ligesom en lille barn, han kommer slet ikke ind. Og han tog dem frem og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Så vil vi da hjælpe dette barn til hans velsignelse, der døbes i faderens, søndens og helligåndens navn. Modtag det hellige korsets tegn, både for dit ansigt og for dit bryst, til vidnesbyrd om, at du skal tilhøre vores fæstede Herre Jesus Kristus. Af barnets navn. Eva Nicoline Fengman Redning, forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Tror du på Guds Fader, den almægtige himlens og jordens skaber? Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, fint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til livslivet, tredje dag opstanden fra de døde, opfaret himmelsk, siddende ved Gud Fader, den almægtige, højre hånd, og fra hans komme at dømme levende og døde. Tror du på Helligånden, en hellig almindelig kirke, de hellige samfund, søndernes forladelse, dødes opstandelse og et evigt liv? Vil du døbes på denne tro? Ja. Eva Nicoline Fengman Redning, døber dig faderens, søndens og helligåndens navn. Det er en vigtig Gud for Herre Jesus Kristi Far, som nu har genfødt dig med vand og helligånden, skænke dig syndens forladelse, han styrker dig med sin nåde til evigt liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu og til evigt tid. Amen. Så lad os bede Fader vor. Fader vor, du som er i himlen, hellige nåde din navn, og din vilje. Ske din vilje på jorden som den sker i himlen. Giv os i dag vores daglige brød, og lad os vores skyld, som også vi forventer vores skyld. Led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Fred være med dig. Og så til faderen og faderne, I kan nu bevidne, at barnet er døbt, faderens, søndens og helligåndens navn. Og med denne handling bekræfter vi, at barnet er et selvstændigt menneske, formet i Guds billede, inden selv former i vores eget billede. Dermed er også sagt, at barnet er ukrænkeligt, for hvad vi eller andre måtte gøre mod dette menneske, gør det til lige mod ham, der er dåben og fællesskab med. I må derfor også hjælpe barnet til at forstå, at hun er døbt. Det vil sige, at lære hende, at hun ikke er tilfældighedens verden, men har historisk for den Gud, der er verdens begyndelse og fællesskab med det menneske, kære og stillede. Jesus af Nazareth, der blev dræbt, hvor vi kan leve, løsredet fra den ufrihed, som vi er aktuelle hinanden. Så hvis barnet af en eller anden år ikke har sine forældre, som faderen på et rummer, forældrens forpligtelse over. Fred.